Jeg har lige sat mig ned, så længe Sepp han er i gang med at kigge. Han er kommet fuldstændig i himlen. Det eneste, jeg irriterer ham, det er, at han ved ikke, hvor han skal få de der mønter, så han rent faktisk kan spille det. Vores morgen i dag, det har været, at vi har været oppe og fundet noget lækker morgenmad igen. Vi er kommet ind i sådan en god rutine, hvor vi træner kun sådan en halv time, 40 minutter. Så det har vi været konsistent med de sidste par dage, og vi har gjort det i dag også. Ja, og så er vi taget i det her center, der hedder Lot 10. Vi har ikke været herinde før. Der ligger bare så vanvittigt mange store center i området, at vi tager dem en efter en. Jeg ved, det er ikke Sepps yndlingsting at være store center. Det er nok mere mine ting. Men nu er det havde kædet noget, så jeg tror, hun er glad nok for, at vi tager herover i dag. Ja, den skal du ramme i. Kom ind. Hvordan gik det, skat? Var du tilfreds? Vandt du noget? Så high-scoren er 880, og jeg fik 16, så jeg har nok ikke en fremtid i basketball, desværre. Men var det sjovt? Det var faktisk meget sjovt. Jeg har set nogle videoer inde på YouTube med folk, som bare står og swisher hele tiden, og det så sådan relativt nemt ud. Det er det ikke, kan jeg fortælle dig. Det er pisse svært. Det er svært. Ja. Jeg synes, du gjorde det godt. Tak. Det gjorde jeg ikke, men tak. Tror du, det er lavet sådan, at the boyfriends, der er med ind i det her center, så længe deres kærester eller koner er ude og shoppe, at så er der noget til mændene? Det tænker jeg. Eller er det mere til børnene? Det tænker jeg. Når der er en 4 etager stor H&M her, så er det nok derfor, de har lavet sådan en lille arkadeafdeling til mændene. Så vi ikke skal rende rundt og kede os ihjel. Altså, jeg tror faktisk, det er til børnene. Det er det ikke. Det er til mænd, der er ikke nogen børn. Jamen, vi har åbenbart tilfældigvis fundet sådan lidt et... Altså, det minder en lille smule sådan noget street food-agtigt, men med små boder ind i et samlet lokale. Hvor at der er et sted, du køber drikkevarer, og så kan du også bare bestille de forskellige steder og sætte dig, hvor du har lyst, tror jeg. Og det dufter så dejligt. Det er så meget lokalt. Har du fundet noget, du gerne vil have? Jeg tror, jeg skal have noget andet. Men jeg skal lige finde ud af, hvorfra. Jeg ved ikke, hvad der er bedst. Jeg troede bare, jeg havde bestilt en ret med noget braised duck noodles. Noget med noget andet og noget nudler. Men jeg har fået 5 forskellige tallerkener. Og det ser vildt godt ud. Hvad har du fået? Jeg har fået kylling og ris og grøntsager. Skål. Skål. Hej alle sammen. Jeg brugte det meste af dagen i går på faktisk bare at sidde og arbejde. Så det blev en lille smule sent. Vi er ret tæt på at være færdige med 2 YouTube-videoer. Vi glæder os til at få dem ud at lave. Så nu skal vi ned og have noget morgenmad. Og så tror jeg, jeg ved ikke helt, hvad vi skal bagefter. Jeg tror, at vi begge to er ret klar på, at hver videoen er færdig. Men det må vi se. Det kommer lidt an på, hvad humøret er til. Det endte med, at vi sad i ret mange timer i streg i går og bare redigerede. Så ja, vi vil prøve at se, hvad vi har lyst til. Vi har fået det morgenmad, og vi har været oppe at træne igen. Det er en god rutine, vi har kommet ind i der. Okay, en god rutine, vi har gjort. Og i dag står den på redigering, så vi har fundet et sted, der hedder Fika Coffee Roasters. Hvilket jo er mit ansvar. Det er mig, der skal lede os derhen, så jeg finder lige maps frem. Det er jo et kæmpe hack, at man downloader et offline-kort, så når du ikke har, fordi vi kører uden SIP-kort, så får vi sådan kan finde rundt til de forskellige steder, så kan du downloade et kort inden for sådan en vis radius, som du altid kan bruge offline. Der blev lidt af en sporpunkt, synes jeg selv. Og vi skal derover, skal. Det kan godt være, at jeg prøver at multitaske lidt for meget over evne. Så vi ser, hvor langt vi når. Vi har lige lavet den hidtil bedste thumbnail nogensinde på rekordtid, og vi har gjort det sammen. Så det er jo bare løsning. Det er bare, at vi er godt makkerpar. Det er fuldstændig rigtigt, specielt når vi skal lave thumbnail. Jeg sad for 2 dage siden og prøvede at lave en thumbnail til vores Uchiming-video, og jeg var ved at rive hårdt ud af mig selv. Det endte med at bare bruge 3 timer på ingenting. Men nu har vi en. Nu har vi en, ja, og den er... video op i aften eller i morgen. Ja, vi får nok i dag. Hvad er planen nu? Jeg tror, vi skal fange en øl, måske. Den er klar. Jeg ved det faktisk ikke helt, men det skal vi lige have fundet ud af. Men skulle vi ikke have massage? Det er rigtigt. Det var faktisk det, vi snakker om. Hvad tænker du? Jeg tænker massage, 100%. Vi finder en massage. Så vi gik lige rundt for at lede efter en massage, men der er ikke rigtig nogen steder, som der lige fangede os. Så kommer vi forbi det street food marked, som vi snakker om, vi gerne vil se, eller prøve noget mad fra en af de andre dage. Vi har godt nok lige spist, så jeg ved ikke, vi har kommet til at få noget mad, men jeg tror lige, det tager.
er i gang med at pakke lejligheden ned lige nu. Pakke vores tasker ned. Klokken den er omkring 12 cirka. Så jeg tror vi skal ned i lobbyen og sidde der i en times tid. Og så bestiller vi en Grab, og så skal vi ud til lufthavnen, hvor vi så skal flyve til Langkawi. Og det bliver nice. Og vi har været i Kuala Lumpur i 9 dage, så vi glæder os til at komme ud og opleve det tropiske øparadis Langkawi. Så vi ses senere. Skat. Jeg har et spørgsmål til dig. Hvordan har du det med?